Hej Mads. Hej Thomas. Mads, Big Wipes, renseservietter. Ja. Jeg har hørt en masse omkring dem, at de skulle nærmest være et vivende middel. Ja. Men hvad kan de egentlig? Kan de fjerne fedt og olie? Ja, det kan de. Nu skal jeg vise dig noget, Thomas. Det er fedt. Det vil du medgive. Yes. Og olie. Således. Ja, tak. Så har vi lavet en god blanding af fedt og olie. Vi tager en ru serviet. Glat på den ene side, ro på den anden side. Væsken er allerede begyndt at suge, olien og fedten. Så tager vi lige en aftørring her. Er min hånd ren? Den er fuldstændig ren. Godt.